Så vil jeg godt fortælle lidt om, hvorfor jeg har lavet den her skulptur og sige tak til Epilepsiforeningen for det, de har troet på, at jeg kunne lave det. Fordi jeg påstod bare, at jeg ville lave en skulptur, som havde en fornemmelse af, hvordan epilepsi var. Jeg har ikke selv epilepsi, men Epilepsiforeningen spurgte mig for mange år siden, om jeg ville være ambassadør, og så sagde jeg, det ville jeg godt, fordi jeg kender en, der har epilepsi. Jeg har skrevet et udmærket menneske, og jeg har arbejdet tit sammen med, og man aldrig faldt op på gulvet foran mig. Så senere har jeg så lært noget mere om det. Men hvad er det? Det, jeg gerne vil vise med den her skulptur, det var faktisk, at der er rigtig mange mennesker, der har epilepsi, også blandt os. At det er omkring 50.000 danskere, der har epilepsi i Danmark. Der er mange, der er bange for epileptikers, uden til, hvis manden falder op, eller kvinden falder op lige foran mig. Men det er der faktisk ikke nogen grund til. Det, jeg har lavet her, er en meget speciel konstruktion, som er en... Det er opfundet af en fyr, der hedder Nikola Tesla for mange år siden, som lavede sådan nogle kunstige lyn. Det er sådan nogle gigantiske lyn, og det er sådan set det, der foregår derinde. Det er nøjagtigt det samme, har man fundet ud af, der foregår inde i epileptikers hjerne, når de får sådan et anfald epilepsi. Så det her, det er sådan set en kunstig epilepsianfald. Så hvis man nu går ind i den her maskine, og jeg kan høre sig, at jeg siger noget, så kommer der nogen, så kommer det der lyd. Så man kan gå ind i den, og så kan man sige noget, og så siger det. Så oplever man det her, og hvis man hører det. Men udover det, er det også symbolet for alle de mennesker, der har epilepsi. Det er der, hvor der er de her ansigter, og der er faktisk temmelig mange af vores store stjerner rundt omkring, der er epilepsi. For eksempel Dostojevski har epilepsi, eller havde det. Han var bare prins. Og en af mine egne helte, Rudi Dutschke, som startede ungdomsoprøret epilepsi. Så uden disse folk, kan man sige, så verden fattige ud, og der er rigtig mange andre, der har det. Og så det er symbolet på det. Det er meningen, at vi skal lave en turné med den, for at køre rundt, og folk kan få i oplevelse af, hvad epilepsi er. Så jeg siger mange tak for samarbejdet, og jeg håber, I får glæde af jeres brainstorm-kugle her. Vi har kaldt sammen. Velkommen på.